Ole. Hej alle sammen. Velkommen til anden. Så er det klokke, ja. Ja, det er anden. Hej Simon. Hej. Okay, det er. Men ja, jeg skal til at få bones, lige nok. Det er også Simon. Ja. Men i hvert fald. Ses. Frederik, hvad synes du om GoPro? Det er godt. Jeg synes også, det er godt. Hvad synes du om alle mulige actionkameraer? Godt. Alt er bare super, super godt. Hvad synes du om Magnus og hans karriere på YouTube? Godt. Altså, du skal sige om... at okay, hvad synes du om Magnus' video? At det er godt. Altså, du kunne godt tage og stille sådan... eller svare sådan lidt mere... normalt. Okay. Han sagde noget andet end godt. Okay, hvad synes du om, at Magnus han hele tiden sidder foran sin computer og snakker sammen med hans venner spiller? Ja, det er rigtigt. Det gør han næsten hele dagen i dag. Men jeg spurgte dig, hvad synes du om det? Godt. Kæft, man. Hey, Frederik. Frederik, hvor er vi henne lige nu? I Bones. Sådan, mand. Hvorfor? Hvad synes du om Armin? Iskold. Shoutout til Emilie og... shoutout til Emilie og Simon. Alle steder i verden. Alle steder i verden. Hej. Nå, men tak fordi I så den her video. Nå, men det var det for i dag. Se med næste søndag. Jeg kan godt lide kage. Og sovs til.